Fuck Elias, mand. Flækker du med? Kom. Ved du, mand? Let's kick it. Ja. Jo, hej Lise. Jo, hej. Hej. Ja. Nå, så du vil hellere ud og gå en tur, siger du? Jo, okay. Det finder jeg det ud af. Jo, vi ses. Hej. Okay, Nå, har du så et job? jo, lige nu er jeg sådan lidt arbejdsløs. Hvad med dig? Jo, jeg arbejder på Fredensborg plejehjem. Ja, det lyder da meget hyggeligt. Jeg synes sgu virkelig, du er dejlig. Mwah. Jo, men i lige måde. Nå, men vi ses. Let's get it on. Sugar, let's get it on. Jeg elsker dig. Jeg kan desværre ikke være sammen med dig mere. Hvad siger du? Nej! Hvorfor, Lise?